Vi kommer og tager jer for fulde muslimer. I Jesu navn, det er vores by. Kom, vi brænder kirken ned. Jøderne fortjener heller ikke at være her. Jeg, Abu Sa'ad al-Harawi, storkvarten af Damaskus, tager venligt imod jer flygtninge fra det hellige land. Jeg tilbyder jer både råd og husly. I skal ikke skamme jer over at være blevet tvunget til at flygte fra jeres hjem. Hvordan våger I at ligge og slappe af i behagelig sikkerhed og leve et ubekymret liv som blomsterne i haven, når jeres brødre i Syrien ikke har noget andet sted at bo end på kamelsadler? Der har været udgivet blod. Smukke unge piger er blevet skændet og må nu skjule deres yndige ansigter i hænderne. Skal de tabre araber bare acceptere fornærmelser, og skal de tabre perser acceptere vanære? Hvad?